Aalborg Fødevarefællesskab, det er en indkøbsforening, hvor vi køber økologiske lokale grøntsager. Og det gør vi både fordi vi synes, de smager godt, men også fordi, at det er knap så bæredygtigt meget det, man køber nede i supermarkedet. Ved at købe lokalt økologisk ved lokale landmænd, så sørger man for, at der ikke er transport. Man behøver ikke at transportere jorden rundt. Man behøver ikke at pakke grøntsagerne ind i emballage. Og man er sikker på, under hvilke vilkår ens grøntsager bliver produceret under. Og det tror jeg er noget, som der er mange mennesker, der går op i. Og det kan vi i hvert fald også se, at der kommer større og større interesse. Både i Aalborg og i hele Danmark. Det startede faktisk med, at jeg for et års tid siden fandt ud af, at der fandtes et fødevarefællesskab i København, og at der faktisk også fandtes et i Odense og Aarhus. Og det synes jeg var en super fed idé. Så jeg spurgte formanden i Aarhus, hvad man gjorde for at starte det op. Og hun sagde så, at det bare handlede om at springe ud i det, og så starte en Facebook-gruppe, og så spørge ens venner. Og det synes jeg var lidt... ja, det var lidt spændende, så... Det tænkte jeg, det måtte jeg nok hellere, og så satte jeg mig sammen med en veninde og inviterede folk fra nær og fjern. Og lige pludselig så var vi oppe på en 100 mennesker. Og til at starte med, der forsøgte vi at holde nogle møder, invitere folk, men der er jo ikke så stor interesse for det til at starte med. Og så her i februar-marts måned sidste år, der begyndte der lige pludselig at være folk, der skrev, og så... så mødte jeg hele tiden folk, som så var der lige en, der havde vidst, hvordan man startede foreninger, eller der var en, der kunne lave en hjemmeside, og så satte vi os sammen og lavede nogle vedtægter, og så var vi lige pludselig i gang. Og siden da, så har der været mange indover til at hjælpe med det, og det har... Ja, det her det er så fra vores første leveringsdag. Det er vores landmand Jakob. Vi startede med at få udleveringen ned på huset, hvor vi stod og pakkede ind i telt, og hvor vi heldigvis havde masser af plads at være på, og hvor der også kom en hel del interesse. Det fungerer på den måde, at man betaler 100 kroner i medlemskab. Som går til administration. Det er et engangsbeløb, og når det først er betalt, så er man medlem resten af livet. Eller man kan selvfølgelig godt, man behøver ikke at være aktiv medlem. Så det ligger også i et medlemskab, at man så arbejder frivilligt 3 timer om måneden. Og det er mere formelt for at sige, at vi er en frivillig og non-profit organisation, og det altså kun fungerer, fordi der er frivillige kræfter. Der står bag ved det. Og der er nogen, der ligger mere end de her 3 timer, og nogen, der ligger mindre i det. Det er sådan set ikke det vigtigste. Det vigtigste, det er, at der ligesom er opbakning til det. Så det forsøger vi at gøre ved at holde diverse arrangementer og fællesspisninger. Det har vi gjort et par gange. Og her i onsdags blandt andet, der holdt vi et arrangement omkring permakultur. Som måske kan være fremtidens dyrkningsmetode. Det er et fødevarefællesskab, så det vil sige, at vi forsøger at inddrage folk, og det er også derfor, at vi ser de her 3 timer, som man skal arbejde frivilligt, som faktisk noget positivt. Det skal ikke være en byrde, så det vil vi vil derfor ikke gå og holde øje med, hvor meget folk de arbejder. Det handler om, at folk skal være interesseret i at komme ned og have lyst til at lægge de her 3 timer i, og have lyst til at møde nye mennesker. Jeg har personligt mødt mange nye spændende mennesker, og især nede på huset har vi også fået rigtig mange positive tilbagemeldinger. Og det fungerer så på den måde, at vi får leveret grøntsager fra vores landmand, og det bliver så distribueret ud i poser, hvor man så kan få sådan en pose her.
Man betaler 100 kroner for den, og det bliver så betalt et par dage før. Og så bliver det pakket i de her poser, og folk de går ned og henter en pose bagefter. Indtil videre så er det den måde, det fungerer på, men vi har en hel masse idéer til, hvordan det måske kunne komme til at fungere fremover. Vi snakker blandt andet om at få fat i en Christiania-cykel, så vi eventuelt kan komme til at cykle rundt og udlevere. Og vi har mange spændende idéer. København er et sted, hvor der sker rigtig meget på den front, hvor de blandt andet har 6 delebiler, som de kører rundt og distribuerer grøntsager rundt med, og de har også startet nogle forskellige kooperativer op med gårde, som de faktisk er partsejere af. Og det samme, der sker en hel masse ting i Tyskland også på det område, hvor man faktisk styrker det her lokale ejerskab i langt større grad. Så der findes en hel masse muligheder, så det er derfor, vi er i gang med at undersøge og lave noget fundraising. Jeg var over til et møde i København her i august måned, hvor vi snakkede noget omkring fødevarefællesskabernes fremtid. Og det virker ikke som om, at fødevarefællesskaberne på landsplan bliver sådan en sammenknyttet organisation, fordi det er ligesom, der går lidt af ideen i at det er det lokale ejerskab af det. Men vi forsøger skabe så meget samarbejde som overhovedet muligt. Ja, og hvis I vil tænke mere om os, så kan I gå ind på aalborgff.dk eller ind på vores Facebook-side. Mange tak.